Og så til vores hjørne, hvor vi ser på politikernes retorik. Denne gang skal vi en tur over Atlanten, for godt en uge siden havde præsident Barack Obama besøg af Prime Minister Thorning-Schmidt. Well, I want to welcome Prime Minister Thorning-Schmidt to the White House and to the Oval Office. Og som du måske hørte i vores radioprogram på P1, så brugte præsident Obama en flot boksemetafor til at forklare Danmarks betydning i verden. That's fairly typical of the way that Danes have punched above their weight in international affairs. Ja, det er dejligt at få ros. Vi slår hårdere end vores vægtklasse berettiger til. Men hvor meget skal vi egentlig lægge i de ord? Gør vi det ifølge Barack Obama bedre end for eksempel nordmændene? Lad os høre, for Norges statsminister Jens Stoltenberg har også været på besøg i Det Hvide Hus. I've said this before, but I want to repeat. Norway punches above its weight. Norge slår altså også hårdt. Men hvad så med Holland? Her er regeringschef Mark Rutte på besøg hos Obama. We have no stronger ally than the Netherlands. They consistently punch above their weight. Og hvad med Irland? Ireland punches above its weight. It's a small country. Eller Filippinerne? The Philippines is not the largest of countries. In using a phrase from boxing, punches above its weight. Ja, mange små lande får store rosende ord med på vejen, når de besøger præsidenten. Og måske har kopieringstasten sat sig fast på Obamas taleskrivers tastatur, for bemærkede du, hvad Obama også sagde, da han havde besøg af den hollandske regeringschef? We have no stronger ally than the Netherlands. Men er det ikke som om, man også har hørt nogenlunde den vending før? We have no stronger ally than Australia. Jo, og måske mere end en gang. Poland is one of our closest and strongest allies. Great Britain is one of our closest, strongest allies. As I said earlier, Germany is one of our strongest allies. This state visit reflects the fact that the Republic of Korea is one of our strongest allies. Israel is one of our strongest allies. France is our oldest ally. La France est notre plus ancien allié. And continues to be one of our closest allies. Italy is one of our strongest allies. Japan is, of course, one of our strongest and closest allies. Ja, USA har altså mange tætte og stærke allierede. Men hvad så med Prime Minister Helle Thorning-Schmidt? For vi er vel i Danmark en af USA's stærkeste og tætteste allierede. Ikke, Mr. President? I also wanted to just say how much we appreciate the great alliance and partnership that we have with the Danish people on a whole range of international issues. Hvad? Er vi hverken en af USA's tætteste eller stærkeste allierede? Nej, vi er bare en god allieret. Ja, nogle gange skal man lytte mere efter det, der ikke bliver sagt, end det, der bliver sagt. Husk, at hvis der er udtalelser, du gerne vil have, vi tjekker fakta i, så kan du skrive til os fra vores hjemmeside, dr.dk/detektor. Der kan du også podcaste vores radioudsendelser, eller du kan finde os på Facebook. Tak for nu, og på gensyn i næste uge.